Kravspecifikationer er min opgave, og det er 11.6 i IT-bogen. Hvad er en kravspecifikation? En kravspecifikation er en hjælp til at forklare og udvikle sine forventninger. Det er en god ting for en kunde og en erhvervsdrivende eller en udvikler, det kan også være en iværksætter, fordi de kan lave en forventningsafstemning mellem personer, som har fået en idé. Det kan fx være en tømrer, som hvis du bruger det ude i den virkelige verden. Jeg ved godt, det ikke er IT-relateret, men det kunne være en tømrer, som har en kunde, som har en idé til et hus, og får der ligesom ikke, for han har måske en forventning, og det kan måske ske misforståelser. Så for at der ikke sker misforståelser, så laver de en kravspecifikation. Og der kan man så lave for eksempel en tegning eller en skitse, men før man kan lave det, før man måske laver tegningen, så bruger man noget, der hedder wireframes. Og der bliver de nødt til at lave en kravspecifikation, og den består som regel af 4 elementer, som der skal tages krav til og stilling til i projektet. Det kunne være en behovanalyse, skitsering af din løsning, funktionsbeskrivelse af elementerne og databeskrivelse. Wireframes. Wireframes er en tegning eller en skitse af en idé. Det kunne for eksempel være, at en iværksætter har fået en idé, og så snakker han med en udvikler, og så for at de bliver enige, så laver de den her tegning, så der ikke skal misforståelser. Altså en skitse, hvor de detaljeret fortæller fortæller hvad der skal ske i produktet. Og så når de så til enighed, og så laver de så produktet, så der ikke skal, så ham, kunden eller iværksætteren ikke får, at det ikke misforstår hinanden, og han ikke får, at de forstår hinandens forventninger. Som jeg sagde, kravspecifikation består af de 4 elementer: behovanalyse, skitsering af din løsning, funktionsbeskrivelse af elementerne og databeskrivelse. De 4 elementer, for at vi ligesom kommer lidt mere nærmere ind på dem, så behovanalysen. Er der forskellige faktorer, der indgår i projektet. Det kunne fx være behov. Behovanalyse består for eksempel af ønsker og behov. Hvad er målet og hvorfor? Hvem og hvad? Altså, hvem ønsker for eksempel huset? Hvad er for eksempel behovet og målet for det her projekt? Derfor bliver man nødt til også at lave en detaljeret beskrivelse af, hvordan projektet skal være, eller i det eksempel huset skal være. Altså man forklarer ligesom det behov, projektet har brug for. Og hvad skal det løse? Hvorfor man bruger for det? Og hvem henvender projektet til? Altså hvem skal lave det? Hvis det for eksempel er en webside, jamen hvem skal de så have kontakt til? Hvem skal målgruppen for eksempel henvende sig til? Og derefter, hvad er det målgruppen ønsker? Man skal også se på, hvorfor verden har brug for den her, for eksempel hvis det var en webside, den her specielle platform, fordi der er jo mange hjemmesider med, hvordan skal den her udskrive sig? Hvad er behov for de målgrupper også? For eksempel, at den måske skal være anderledes, eller den skal have andre egenskaber, som de andre websider måske ikke har. Og så er det, om man opnår, hvornår det skal lanceres, altså hvad tid skal projektet stå færdigt. Og så er der skitsering af din løsning, og som sagt, det kan være, at man laver tegninger og skitser som løsning, for ikke at undgå misforståelser. Og skitsering er jo de her tegninger og forklaringer.
hvor mange sider, og hvorfor, og hvad, og hvor. Her kan man lave tegninger, en skitse af af elementer, der skal være på for eksempel hjemmesiden. Skitser er som regel kun i sort-hvid tegninger. Her bruger man eventuelt blyanter, papir og tegninger eller skitser, der som sagt også kan få wireframe. Og så funktionsbeskrivelse. Jamen funktionsbeskrivelse beskriver man elementer i detaljer og gætter spørgsmål som for eksempel om den enkelte element som hvorfor og hvor og hvordan og hvad og hvem. Her beskriver man hver eneste wireframes. Altså her går man virkelig i detaljer i tegningen og dens funktioner. Altså alle de funktioner, der ligesom skal indgå i det her projekt. Og det gør man for meget i dokument med ord, så der ikke sker misforståelser. Som et tip kan man altid sætte sig uden elektronik og uden at få en idé andre steder fra, så man ligesom har sin egen idé til hvordan websiden for eksempel skal se ud og hvad for nogle egenskaber den skal have og sådan noget. Altså lave sin egen informationssøgning, inden man begynder at søge på andre og lave sin egen idé. I dokumentet skal man altid skrive alle linjer, idéer, altså ned til mindste detalje, så det ikke skal give misforståelser. Og man skal forestille sig, at man snakker om noget, de andre ikke rigtig forstår. Altså de kan jo ikke læse ens tanker, så det skal være ned i mindste detalje. Så der er databeskrivelser. Databeskrivelser har man data, man har, og hvem der skal modtage sine data, og hvor ens data er gemt på, for eksempel et dokument og et data som om for eksempel ens webside. Det kan være oplysninger fra brugeren eller til brugeren. Og der bruger man for det meste, hvilken data skal der modtages. Hvilke data skal der modtages, afsendes, gemmes og indtastes. For eksempel skal brugeren indtaste mail og personlige oplysninger. Så du altid har data for brugeren, hvis det var en webside. Og hvorfor, altså hvad vil man bruge det til? Er det bare spildt data, eller vil man bruge det til nogle undersøgelser eller noget? Og her så skal man så forklare, hvilken data, som man gerne vil sende til folk. Altså, skal det være reklamer? Skal det være opdateringer af hjemmesiden, som folk de ligesom skal kunne få påmindelser om? Hvordan vil man gøre det? Altså skal man for eksempel sende en e-mail ud om oprettelse af bruger? Altså skal den her bruger have mail om sin oprettelse og informationer og sådan noget? Om brugeren ønsker at den data eller at give data, eller om man vil have data fra brugeren af, som sagt. Og så skal der sendes et kald tilbage. Altså skal det også være data fra telefonen af, og skal man lave en app? Hvilke data forventer man for eksempel at få retur eller indtastes? Ja. Og så er det testspecifikationer. Det kan man ikke sige. Hvad er det? Når man har lavet en kravspecifikation, så laver man for det meste en test om hver eneste krav. Hvis det er en webside, tester man de idéer og krav, der var fra de 4 elementer til fra kravspecifikationen, før man begynder at programmere for eksempel hjemmesiden. Og det er simpelthen for at sørge for, at
at man ikke laver, altså der ikke er fejl, og det er også for at undgå fejl. Det kan fx være, om hjemmesiden er opstillet rigtigt, om der er forvirring, om der er noget, der mangler på siden, om der sker nogle fejl, om altså de her forventninger, om de går i takt med projektet og hjemmesiden. Altså der er en hel masse faktorer, der spiller ind, så hjemmesiden kan fx blive god. Ja, det var det.